Man har et smil på læben, når man kommer ind på sit arbejde hver dag. Når man har beboerne, man er sammen med. Det du kan mærke, du gør en forskel for dem. Bare det er en lille ting, der skal til, hvor de får et smil på deres læber, og faktisk bliver så glade. Og det gør jo en varm inde i, at man faktisk kan mærke, at man gør en forskel. En rigtig god arbejdsdag, det er, når man har gjort, hvad man kunne, og at beboerne er glade, og mine kollegaer er glade. Altså, vi hjælper og støtter hinanden. Der er rigtig mange ældre, der elsker, hvis man har humor. Kan tage lidt gas tilbage, og det er kun en selv, der giver det til dem, ikke? Og det hjælper rigtig meget, hvis man er meget smilende og glad. For det kan de mærke rigtig hurtigt. Det har været en rigtig god dag, når vores beboere er glade, og vi er glade, og vi har haft en god morgen sammen, en god formiddag, en god middag sammen. Og det er en god dag, og vi kan grine af fjollede ting. Og jeg har en rigtig god følelse indeni. Men når man griner med en borger, der er alt andet sjov med, lige, med håret for eksempel, man lige skal ordne, ikke? Og eller hvis de kommenterer ind, at hold op, du har godt nok en ordentlig knold i dag. Altså, det der med, at man mærker virkelig den varme, man spreder. Og man bliver også selv varm indeni. Altså, for at blive en god sosu, så skal man have empati for det et andet menneske, og man har det godt med at hjælpe mennesker, og man kan lige bruge sin krop, og at dagene er forskellige, og man aldrig ved, hvad der skal ske. Det vigtigste er nok, at man er glad og udadvendt, og man imødekommende både for personale og borgere, men også deres pårørende. Det er noget af det vigtigste. Det er altså andet end bare at sige det på en pæn måde, ikke? At man kun hjælper dem med at gå på WC. Du hjælper dem med rigtig mange ting, med at få deres hverdag til at fungere. Og dem, der ikke har så mange pårørende, jeg ved, hvad du gør en stor forskel. Det er jo ikke bare de der små ting, som nogle folk godt kan sige. Vi hjælper dem med alting. Så det synes jeg, hvis der er nogen, der er derude, der rigtig gerne vil have uddannelsen, så bare med at springe ud i det, og så prøv at se, om det er noget for en. Og så må man tage den derfra.